velkommen til julekalenderen med Ord og Møl og drinkabeer.dk. Det er blevet... med mig, Niels Christian. Og Niels Christian, det vil jeg byde velkommen til om et øjeblik. Nu afbrød du bare. Ja, det gør jeg jo. Det er blevet 3. december, og så vil jeg sige, vi sidder her hos Niels Christian og optager. Det gør vi i det store studie. I det helt store studie. Ja. Og ham, der sidder ved siden af mig, det er Aarhusen, hvis I ikke har hørt det. Ej, men jeg tænkte, de kender os jo godt. Ja, det gør de. Ja, fordi vi har jo lavet 220 afsnit efterhånden. Ja, er vi 25 lige der omkring lige nu? Ja. 225, det er sådan en slags mini-jubilæum. Ja. Yeah. Gider vi ikke hænge os i. Nej. Men Anders, det blev en onsdag. Ja, er det. 3. december. Hump Day, 3. december. Det er hump day, ja. Så knækker vi over. Så må vi håbe, at øllen den kan leve på, at det er onsdag, vi knækker over. Jamen, jeg har brug for den i dag, det kan jeg mærke. Kan du ikke prøve at flå? Nej. Hvad flår du? Jeg flår en Bad Seed Brewing Weihnachtsbock Vintage 2025. En Weihnachtsbock, og det er en hellerbok, der er lagret i 6 uger. Ja. Der er, hvis du vil vide det, så er det jo selvfølgelig tysk lagerøl og Bad Seed, men der er Saaz, Tettnang og Hallertau Mittelfrüh. Det er jo sådan relativt klassiske humler i sådan noget lagerøl. Det må man sige. Ja. De 2 sidste er tyske i hvert fald. Ja. Saaz er det tyske navn for den humle, som jo den hedder Sartek, når den bliver brugt dyrket i Tjekkiet, men ja, Saaz er det tyske navn. Så det er den tjekkiske pilsner humle, og de andre, det er de tyske. Ja. Bare lige ved at sige. Ja. Vil du høre lidt om den, eller vil du hellere have lov til selv, og så kan du høre det lidt senere, hvad de skriver om den? Nej, men vi kan godt høre det. De skriver jo på engelsk, det er jo et stort internationalt bryggeri. Weihnachtsbock is a strong pale bock brewed for the festive season, inspired by the lager producers of Franconia. We have brewed a strong and hoppy bock to get you in the Christmas mood. To give this bock a Bad Seed touch, we have used a lot more hops than you traditionally would, but all classic noble varieties, including Saaz, Tettnang, Hallertau Mittelfrüh. Expect a pale bock with a rich, bready malt flavor, balanced by a high bitterness and layered hop flavors of black pepper, elderflower, lemon zest and herbal notes. Må vi se, om det passer. Må ikke det gør? Det lød i hvert fald som sådan en lagerøl skal. Det ser også ud som sådan en lagerøl skal. Det dufter også ret meget som sådan noget skal. Det gør det, og det er jo netop den der sådan lidt brødede malt fornemmelse, der er. Ja. Og så de noble humler, ikke? Jeg får måske ikke så meget, hvad kan man sige, hyldeblomsten, men jeg får sådan nogle... Der er sådan lidt blomster sådan i hvert fald. Lidt blomstret, lidt bæragtigt, ja. lidt... Ja. Og det er jo... Altså, jeg elsker jo, at det er en juleøl, og så Bad Seed, de har bare lige twistet det der, hvad skal man sige, sådan lidt bayersk inspireret mønster, de bruger på deres tyske lagerøl. Og så er der egentlig ikke sådan så meget jul på den ellers. Nej, det er sådan meget simpelt. Det ligner deres sådan det design, de bruger hele vejen rundt på de her tysk. Ja, det ligner jo faktisk i virkeligheden nøjepilsner også og sådan noget. Præcis. Bare i rød og mørkegrå. Skal vi prøve? Det synes jeg. Prost. Mm. Ja. Nummer 2. Ja. Skål. Det er godt, når vi allerede i 3. december snakker tysk. Ja. Den har relativt markant bitterhed til, og det ramt lige, som de selv skriver, altså sådan brødagtig, brødskorpe er der lidt af. Ja. Og sådan en masse sødme, sådan frugtagtige, blomstrede noter. Ja. Og sådan markant bitter, synes jeg. Ja, det skrev de jo også, kan man sige. Men jeg synes faktisk godt, jeg kan fornemme noget, der sådan... Jeg ved ikke, om jeg lige fornemmer hyldeblomst, men det er noget, der har sådan den der lidt, hvad skal vi sige, parfumerede, søde fornemmelse, som hyldeblomster har. Og så har vi jo altså 7,8% alkohol til at bakke det op. Det tænker det spiller også ind på den der fornemmelse af sødme. Helt sikkert. Altså, og den her, nu sad vi og talte om IPA og sådan noget i går. Ja. Det er en madøl. Det er en madøl. Hvad vil du... Nu har du selv åbnet den. Hvad vil du sætte den til? Jamen, du åbnede selv i går med noget flæskesteg. Jeg tænker, det kunne den her faktisk også godt skære igennem på grund af bitterheden og den relativt høje alkohol. Men alle de der lune retter der... Den berømte leverpostej med bacon og champignon. Leverpostej med bacon og champignon, hvis jeg var Carsten Bertelsen. Mørbrad. Bøf. Ja, det tror jeg også ville være godt. Ja. Men medisteren måske. Kålen. Ja. Hvad med anden? Er den for spinkel til at stå op mod den? tror godt, den kan. Altså, men det er jo bare sådan en præference, så taler vi der med tradition og alting i en tidligere dag.
Der vil jeg måske gerne have noget belgisk eller noget. Eller... Jeg tænker faktisk i virkeligheden, at der må den godt have lidt mere alkohol, end det har her, præcis. Til at være med til at lette det hele. Men så kunne du tage den til resterne, når du laver en burger med and, eller... Min mund, den løber i vand nu, og det er ikke kun på grund af den gode humlefornemmelse, det er også de der ting, du siger. Det ved jeg jo, der er nogen, der gør. De tager rester af andestegen, og så ryger det i en burger med noget rødkål eller noget. Det tror jeg da godt, den her vil kunne. Altså, der kan du også godt have en stærkere, men det tror jeg faktisk, den vil være rigtig fin til. Jeg tror, den vil være rigtig perfekt til. Det tror jeg faktisk. Man kommer sådan helt til at smile her og bliver glad, fordi altså, en anden burger, hvem kunne ikke tage det? Det er sådan en almindelig onsdag. Ja, ved du hvad? Af december. Hvis man har tid til at gå i køkkenet, så kan man jo gøre det. Så er man jo ude og købe en dåse konfiteret ande, og så er udfordringen jo heller ikke større. Nej, altså konfiteret and, og så sådan en burger, hvor det er i. Nu er det sådan lige før det begynder at blive kriminelt lækkert, det du sidder og siger. Og så en bad seed øl til, så er det jo... Ja. Så er vi da ret godt kørende. Og det er jo sådan ret klassisk. De skriver jo også, at de er inspireret af de her frankiske lagerøl, ikke? Det er jo ret klassisk, det her, på den måde, at den har den her sådan... egentlig relativt markante bitterhed. Selvfølgelig skriver de, at den er mere bitter end normalt, men jeg synes, de tyske lagerøl, de har også tit en bitterhed, der godt kan skære igennem tingene. Jo, bestemt. Og jamen, det er jo det, vi siger, det ender i de her sådan lidt året, der gik i afsnit. Jeg drak en frygtelig masse tysk øl. Nej, ikke frygtelig masse, for det er super lækkert. Ja. Der i sommer, og der var sådan en god blanding af den her diskrete bitterhed i nogle af de her helles, men der var også et par bog iblandt, hvor jeg godt kan mærke, at der kan de altså også godt slå til den. Ja, det synes jeg godt, de kan. Og altså, jeg har jo før udtalt mig specielt om dobbeltbok. Nu er det en hellerbok, og der er jo ikke det her, altså, det er jo ikke karamel. Det her, det er virkelig lækkert. Den kunne jeg kunne faktisk godt se mig selv drikke den på en sommerdag også. Jeg tror bestemt, man kunne. Og så er vi igen, ligesom vi talte om i går. Ja, vi skal have en stein. Vi skal have en stein. Ja, det er rigtigt nok. Eller et marskrug på en liter. Ja, det kunne vi også, Men så begynder det også 7,8% og en liter, så begynder det også at være der, hvor så har vi også brugt. Så kan man mærke det. Ja, det kan man. Anders, vi bliver nødt til lige at smage igen. Ja, skål. Så bliver vi altså nødt til lige at vende det her med bad seed og det her lagerøl. Altså, jeg synes jo bare, der kommer ikke ret mange lagerøl. Der kommer ikke ret mange øl ud fra bad seed, der ikke er gode, men der kommer virkelig ikke noget lagerøl ud, hvor man ikke tænker, shit, hvor er det godt det her. Ja, det har de altså virkelig, virkelig styr på. Ja, det har de, og specielt de her frankiske udgaver, dem, altså, de har jo også været på inspirationstur, kan man sige, men hvis man har været i området omkring Bamberg, så vil jeg sige, så har de også taget alle de gode ting med sig. Helt afgjort, og igen, hvis jeg vender tilbage til de tyske øl, der er jo ikke kæmpestor niveauforskel. Altså, det her, det lever da fint op til meget af det. Ja, det synes jeg, det gør. Det eneste er, kan man sige, den kommer på dåse. Der er tyskerne jo ikke helt i Franken blevet moderne endnu. Nej, det kan man ikke. Det er store halvliters glasflasker. Ja. Men og det, altså, jeg synes virkelig, det er flot, at man er på det niveau, men jeg synes generelt i Danmark, at vi har flere og flere bryggerier, der brygger noget rigtig godt tysk-inspireret pilsner, om det så er nordtysk eller sydtysk, eller... Jeg synes også, at bryggerierne er altså virkelig kommet efter det der med at brygge lækkert pilsnerøl herhjemme, eller lagerøl, må vi hellere kalde det. Det synes jeg. Man kan godt se, at det er også blevet en ting på en eller anden måde, at vi skal også kunne vise, at vi kan brygge noget godt lagerøl. Jamen det tænker jeg helt sikkert, at jeg kan ikke huske, om det var da vi havde ham på mikrofon, eller om det er noget, jeg har snakket med ham privat om, da vi havde Jakob Storm med. Ja. Altså den Amager brygger allermest af, det er jo også en pilsner. Jamen det sagde han jo faktisk, da vi havde ham med, ikke? Og jeg kan ikke huske, var det Panzer? Ja. Men det er jo også en rigtig dejlig tysk inspireret lagerøl. Det er lige præcis, og det er jo, altså, det tror jeg ved ikke, om det er blevet jævnet lager, men vi kommer nærmere og nærmere i hvert fald. Er det ikke altid? Er det ikke det, vi har hørt? Altså det er det jo, men det er jo måske for de helt store bryggerier, så kan man sige. Mikkel Bjergsø har jo sagt det. Flere år i træk. Om det ikke rigtig lykkedes på en eller anden måde alligevel. Nej. Men jeg synes, jeg kommer tættere på i hvert fald. Jamen, og vi har jo snakket om den der ølcirkel mange gange. Det er jo sådan et eller andet sted med, at vi begynder at blive ølvoksne eller et eller andet, og så vil vi gerne nogle gange have en... Jeg tror ikke engang, det handler om at være ølvoksen. Det handler bare om at sætte pris på det der virkelig velbryggede øl. Altså, og det synes jeg fylder tiltagende mere for mig, at jeg egentlig... Jeg kan godt lide alle de der vilde og outrerede øl og sådan noget, men en velbrygget øl, og det gælder næsten uanset hvad for en stilart det er, men når man kan smage, at det er nogen, der ved, hvad de laver, så bliver jeg glad. Helt bestemt. Og det må man bare sige, det her, det smager af craft og håndværk og ja. Så jeg gider ikke spørge om det. Nej, men det er virkelig godt. Ja, det er det også. Vi siger lige skål en gang mere, ikke? Skål. Prost. Anders, i går der var jeg ved at glemme at spørge dig til karakter. Ja, men det huskede jeg jo heldigvis. Ja, det gjorde du heldigvis. Det var dejligt. Ja, vi starter med et 4-tal. Ja. Det er bare, hvad der skal stå bagefter. Ja.
En kvart, tror jeg. 4 en kvart, ja. Det er også en virkelig dejlig. Skal du højere op? Jeg tror, vi holder den der. Jeg sidder, om jeg lige sidder, om vi skal have en kvart op. Det er jeg faktisk lidt i tvivl om. Altså, jeg bliver nødt til at sige, at som bokøl, synes jeg virkelig, det er godt det her. Og det er nok det der med, at det er hellerbok. Det... Jeg skal en kvart op. Du skal en kvart op? Ja, jeg skal en kvart op. Op på 4,5? Jamen, jeg var i tvivl. Var det fordi, du så, at jeg... Nej, det var du kunne høre, jeg var ikke helt færdig med at spekulere endnu. Nej, det er også... Man skal sådan lige skyde fra hoften, ikke, når det er... Når man fordi det er jo faktisk som den der bitterhed blev for markant, men det gør den ikke. Den gør noget virkelig godt her nu, hvor man har fået et par... Altså, hvor den får lov at sætte sig på smagsløgene. Ja, og det er jo det, øl skal kunne. Det skal give de der oplevelser af, at man synes, nu fungerer det bare. Kan du huske sidste års... der var flere øl, der scorede høje karakterer og topkarakterer, men kan du huske den øl, vi nok snakkede om i et af de almindelige regulære afsnit herinde i julekalenderen, Leviathan? Det var jo topscoren i julekalenderen sidste år. Ja. Det var jo også bad seed. Ja, det var det. Og jeg bliver nødt til at nævne, at i dag, hvor vi sidder og optager, det gjorde vi jo den 29. november, der kom Double Barrel Leviathan ud, og det har jo simpelthen været et hvad skal man sige, et tilløbsstykke af format, altså i en grad, hvor de har været nødt til at sige, prøv at vi sælger den på bryggeriet, det er der, I kan få den, hvis I vil have den. Be there og be squared. Ja, og vi er der ikke. Nej, vi er der ikke. Så man kan sige, vi håber, vi kan komme til at smage den på en eller anden måde. Ja. Vi satser. Det gør vi. Men Anders, er vi ikke også der, hvor vi vil sige, nu er onsdag gået for vores vedkommende? Jo, det er jo, vi skal ud og have åbnet den der dåse med konfiteret. Det bliver vi jo nødt til, vi skal jo have gang i den der andebøger. Nu har du jo sagt det, så vi skal i køkkenet. Så... Ja. Skål. Undskyld. Skål. Vi lyttes ved igen i morgen, når det bliver den 4. december. Det gør vi da.